Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her vlog. Det er i dag den 21. februar. Klokken den er lige smule over 10, jeg er lige stået op. Så det vil jeg gøre nu, det er, at jeg skal lige veje mig. Det har jeg faktisk ikke gjort i lang tid. Da jeg var også min kæreste i sidste uge, der har hun ikke nogen vægt. Bagefter skal jeg ud og lave noget lækker morgenmad. Men lad os lige få vejet. En helt fin vægt, in my opinion. I hvert fald, jeg prøver at få min vægt sådan forholdsvis højt, lige nu. Oppe med min kilo en smule. Det er der ingen grund til. Og det er, hvis der er nogen, der følger med på Christian Justmans kanal, så starter han Summer Shredding sæson 3 her den 5. marts. Det kommer til at vare 12 uger, hvilket er en 12 ugers cut, hvor man kan cut, man kan sige, sammen med ham. Han har lavet til en eller anden form for konkurrence, hvor man kan vinde nogle præmier, nogle penge og nogle gavekort til Alpha Elite. Og det er det, jeg regner med at gøre. Så fra den 5. marts, der cutter vi i 12 uger. Det skal der nok komme mere om senere. Jeg har lavet et langt dokument med macros i løbet af ugerne, refeed dag, cardio, gennemsnitsvægt, startvægt, alt muligt til. Jeg er klar. Det bliver en serie, by the way. Jeg tror, jeg kommer til at kalde den Cutter med Christian eller Cutter med Guzman. En af de to. Der kommer i hvert fald en ny serie. Glæder jeg til den. Mens jeg lige står og tager min voltaren på, så kan vi snakke lidt om den morgen, skal tage. Det er ikke som en normal morgen, kan man sige. Jeg har købt noget proteinrobot, jeg kender måske godt fra Coba, jeg tror, det er dem, der laver det. Og det spiser bare med noget kylling på. Det er fordi, jeg er blevet træt af havregryn. På et tidspunkt, der spiser havregryn hver dag i... Det er næsten et år, tror jeg. Så måske i weekenden, jeg spiste noget andet, men hver eneste dag i hverdagen spiste jeg havregryn i et år. Færdeligt. Jeg bliver lidt træt af det. Skal du nyt på bordet? Jeg gad ikke købe æg i går, så jeg købte bare noget proteinrobot i stedet for. Så til frokost, der regner jeg med at tage noget kød og bønner, for det lavede jeg en kæmpe portion af i går. Så det skulle det. Morgenmad vil bestå af 4 stykker, 4 stykker proteinrugbrød, 4 stykker kylling og så en masse mayonnaise. Jo, og så skal jeg drikke noget kakao til. Så jeg vil få så meget af en liter ned, som overhovedet muligt. Så hjemme, og jeg fik sgu ikke filmet så meget over i skolen. Det var dansk, og jeg havde sgu ikke mulighed for at filme noget specielt hyggeligt, men jeg skal nok finde mig nu. Jeg skal nu og spise kød og bønner, chips, creme fraise, og skal vi over til historie, og så har vi et modul til allersidst med noget oldtidskundskab, men det er sådan et virtuelt modul, hvor vi bare skal lave en opgave. Så spændende, spændende. Yes. Jeg sidder lige og tager noget plaster på min, hæl, eller det er i hvert fald det, jeg skal gøre nu. Fordi jeg har som sagt fået min nye sneaks, eller min nye sko på. Jeg er ikke vant til at gå i sådan nogle sko her. Jeg er vant til at gå i støvler. Så det der med at have en meget hård og meget lavt siddende bagende på skoen, er ikke noget, jeg er vant til. Jeg er vant til noget, der går helt vejen op af, jeg kan sige, op af siden af, eller bagsiden af foden, så det vil jeg gøre nu. Lige en eller to stykker på hver side, så vi klarer, så forhåbentlig får jeg ikke nogen væbler. For det skulle være rigtig rart. Så er min pussy ass heels wrapped up. Lad os gå noget med. Portionen er ikke utrolig stor, men jeg er heller ikke utrolig sulten endnu. Jeg skal som sagt have to moduler efter det her. Så regner jeg med at købe en lille snack i kantinen, og så drikker jeg en proteinshake, når jeg kommer hjem. Og så håber jeg, at min træning senere bliver noget bedre i forhold til den træning, jeg havde i går. Jeg trænede i
hvad det svarer til 15 minutter måske. Fordi jeg havde så ondt i hovedet, så kunne jeg simpelthen ikke få en ordentlig træning ind. Så i dag håber jeg, at den ekstra mængde mad, jeg får ind i løbet af dagen, gør min træning bedre. For i går, der havde jeg næsten ikke noget mad ind, og jeg havde dog nok sovet. Så en blanding af de to fik lavet en lille hovedpine. Og med mit hoved, det irriterede mig rigtig, rigtig meget. Så en masse mad ind i systemet, inden vi tager op og træner senere. Vi skal op og træne noget ryg, bagskud og biceps med Lukas. Hold da, sodaen. Godt, vi bliver færdige med at spise. Nu skal vi skole igen. Okay. Yes, så er vi faktisk skole igen. I kan ikke se mig overhovedet. Ja, jeg har min støvle på i stedet for. Men det gør simpelthen ondt, fordi jeg er en rigtig pussy. Men ja. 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 Simon, han er til elevrådsmøde. 100% fravær. Ja. Sofie. Ja. Tredje verdenskrig. Så er vi hjemme igen. Klokken den er... Det jeg har faktisk ingen idé, men klokken den er 10:03 lige nu. Jeg har noget køkken, jeg lige skal have rengjort. Så skal jeg op og træne sammen med Lukas. Vi aftaler, at vi skal gøre det her forholdsvis snart. Så der er alt for mange mennesker deroppe. Så jeg skal lige hjem, spise noget, så vil han skrive til mig. Så i den tid vil jeg gerne se, om jeg kan få taget køkkenet. Så det man kan sige er... Ja, man kan se væk, når jeg kommer hjem. Det kan være rigtig, rigtig fedt. Så det håber vi lige, at vi kan nå at gøre. Så skal jeg også lige drikke shake, hvilket jeg regner med at gøre nu. 200 gram sødmælk, 1 scoop proteinpulver og 1 scoop instant oats. Nogle par frit af muslingsrør, og så havde de puttet makaroni ost op i bag den ene middagsvisker. Vi var til faktisk for at købe med ekstra lige nu. Jeg købte bare en med til Lukas, fordi jeg har været lidt smule langsom. Jeg skulle lige nødt til at tage køkkenet, så skal jeg lægge tøj ind, og vi skal vaske tøj, der var så meget pis. Men jeg går lige med noget Fakta, tager en ekstra, og så skynder vi det op. Er det godt, Lukas? Prøv at kigge den her vej. Nej. Er Magne i ånden ved dig? Ja. Det er nede ved bunden. Du er et uddannet svin. Er du? Nå. Det er en dejlig statement, du kommer der. Næsten lige så dejligt som Olivers mønte. Det var jo rigtigt. Så der er god content. Douchebag. Jeg
startede, mand. Der skal have en små smule. Må jeg se? Hey! Super du! Thomas, hvad så? Hvad skal du? Skal jeg købe ind? Jeg skal købe ind til. Tortillas. Det vil jeg også have. Det vil jeg også have. Skal vi bare købe sådan? Jeg har allerede noget. Jeg har også noget kød og bønner til 4 dage. Ja, okay. Goddammit. Jeg vil også have tortilla. Men når inden vi indtager nogen form for mad, så skal min kamera lige lære at køre 50 fps. Hey, det gør den nu. Super du. Som I kan se på det værelse, er det pænt rodet, og min kamera kan ikke sådan der. Mit værelse er pænt rodet. Det har lige fået vasket tøj. Det var dejligt. Men ja, det ligner noget værlort. Så det vi gør nu, det er, at vi tager en hurtig rengøring herinde. Så det er fuldstændig rent. Før jeg gør noget som helst andet, spiser, tager bad, noget som helst, så tager vi lige en hurtig oprydning. Alt det mit tøj skal ind i skabet, der skal tage en hurtig stykke sutning, hvis det ikke er alt for sent. Og så kommer det helt klart til at stresse på mindre, end det gør lige nu. Bagefter det, så sagt, bad med, og så redigere med video. Is because they're just headline readers. They're just in the clouds, right? They've read the articles, they've read the books, they've heard the theses, or anymore because Instagram copied the... Jeg har fået spist min mad nu, og det jeg regner med at gøre nu, det er at tage et hurtigt bad. Så regner jeg med at begynde at redigere ind og lave en video. Forhåbentlig kan jeg blive færdig med til den morgen, så den kan komme op i morgen. Det var rigtig dejligt, for så jeg uploadet i går, og så uploadet jeg i morgen. Så er der kun en dag mellem to uploads. Det er dejligt. Så jeg også regner med at drikke en proteinshake inden jeg går i seng. Jeg har ellers bare ligget og chillet lidt, set noget YouTube. Nok været for dårlig i forhold til, hvad jeg skulle have gjort. Jeg skulle starte med at redigere en video for 5 minutter siden, i stedet for at bare ligge her, så dårlig idé on my part. Men ja, nu tager jeg i hvert fald et bad, og så sætter jeg mig ind og redigerer en video. Så er jeg gået ud i badet igen, og lad os så få det givet en lækker video. Lækker. Det håber jeg i hvert fald, videoen har været. Jeg vil bare gerne sige mange tak, fordi jeg er med. Hej.